sidder og spiser sammen med Johannes, og vi er på Grønland, og vi har fået, jeg har fået sådan noget grønlandsk mad her. Jeg har stadig kniv. Han er fangstmand, der går med kniv. Og det her, det er, hvad er det, Johannes? Det er valhud. Med bag. Mmm, det smager så godt. Mm. Det er simpelthen huden på bag. Og så kommer sådan en svømmende her. Mm. Det er mig selv. Og den må man ikke spise hovedet af. Jeg skal spise den på maven. Mm-hmm. Og hvad er det? Den må sætte hovedet. Og man ser sgu, der er simpelthen øjne i. Ja. Det her, det er simpelthen fedt. Det er noget, der lige matcher mig. Det er tørret... Muskus. Muskus. Mm, den er god. Nej, den der skal jeg ikke. Nej. Nej, tak. Hvad er det? Sælspæk. Sælspæk? Mm. Men den er god, den her. Det spiser vi normalt til... Hvad er det for en? Tørt havkatskød. Mm, sådan set. Må jeg bære min bid om den? Ja. Det er sådan. Ordentlig en. Ej, hvor godt nok. Den er fed, den er. Ja, den er meget fed. Ej. Får jeg aldrig dårlig? Det er lidt fed, den er. Ej, hvor er den fed. Den er ikke helt tør. Mm. Men det her valhud her. Narvæl. Er det narvalshud? Ja. Narvalshud. Det er meget sjovt at se de striver, der er i huden. Jeg synes, med dæk, bildæk, det der kunne faktisk godt til mig som en stykke af det. Mmm. Havgang. Rederak. Hvad for noget? Rederak. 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 Okay. Okay. Om kraft på den her introduktion, nyårsaften. Ja. Jeg kommer lige til at slumpe igen. Nu er grønlandsk pausefilm. Åh,